QR-koder gør vejen mellem trykte og digitale medier kortere og skaber interaktion mellem brand og forbruger på en helt ny måde. QR-koder skaber opmærksomhed og gør dit magasin levende. Og så kan QR-koder give forbrugerne noget, de ikke forventer. Noget, der er relevant, loyalitetsskabende og som kan knytte dem tættere til brandet. Udover det kan QR-koderne give forbrugerne det bedste fra tryksagen. For eksempel yndlingsopskriften fra den tunge kogebog direkte på mobilen. Der hvor tryksagens muligheder stopper, begynder QR-kodernes. Og forbrugerne er klar til at bruge koderne. Ifølge Mobio er antallet af forbrugere, der scanner, steget med 938% de seneste år. Og alene i år forventer eksperter, at 50% af alle solgte mobiltelefoner bliver smartphones. Hos Topo Carlsen oplever de også en stigende interesse for deres QR-koder i avisannoncer og på salgsskilte. Mulighederne med QR-koder er mange. Brug din fantasi og lad din tryksag komme på rette vej.